sidde her. Du skal sidde på bagsædet for der popcorn til mig. Ej, hvor er det dumt. Du har bare 5 kilo popcorn. 5 kilo popcorn? Det er kraftigt mange popcorn. Der er kun 600 gram i. Har du spist alle sammen selv? I dag der er det mega godt vejr. Og så giver det måske ikke så meget mening, at vi sidder inde i en bil. Men vi skal ud og nyde det gode vejr. Jakob han skal til Esbjerg. Jeg har taget med. Fordi så kan vi lave det sådan en lille roadtrip-agtig tur, hvor vi hygger. Og hvor jeg viser, hvad vi skal. Jeg ved ikke lige helt, hvad vi skal endnu. Men Jakob han har fået lukket mig med. Og det bliver skide hammerende hyggeligt. Er det ikke rigtigt, Jakob? Perfekt. Perfekt. Så er vi nået til Esbjerg og hen til Jakobs yndlingsforretning i verden. Er det ikke rigtigt, Jakob? Det er sgu da biltema. Det kan du godt lide. Hvad skal du derinde, Jakob? Hvad skal du derinde? Nogle batterier. Nogle batterier? Til din mutti. Hvad? Jakob, han er i drømmeland lige nu. Der er hvor mindre, der ønsker mig altid sådan en, der man kunne køre rundt i. Gør du ikke det, kan du ikke køre på det, så? Så kan jeg heller køre rundt i den. Man skal virkelig ikke gå galt i byen med dig, hvis du har sådan en, der med, hva'? Kæft, den er stor, mand. Det skulle sgu da sådan en Egon Olsen, der er slået ned, men ikke det? Den ser i hvert fald stor ud. Hold nu kæft. Ja, det sagde hun også i går. Og der er sgu da også nogen, der er større. Hvad sker der, mand? Er det det, du står og mangler, eller hvad? Nej, det er ikke en strømmer, bror. Det er ikke, hvor du ellers er. Hvad den? Efter 3 timer i verdens spændende, mest spændende butik, er vi endelig kommet ud. Og Jakob skulle have en lille ting til 30 kroner, så det var da værd at køre til Esbjerg i dag, var Jakob? Det synes jeg ikke var sjovt overhovedet. Så smutter vi lige hen i Elgiganten, fordi det her vil jeg gerne ind og kigge og bruge 3 timer på det, Jakob. Okay. Elgiganten. Vi kunne sgu ikke lige lade være, så... May til Jakob og Frederik. Var det dumt? Var det dumt? Hej! Hej! Hvad så? Har I det godt, eller hvad? Yeah! Hold da kæft. Der var lige nogen på McDonald's, som havde set mine videoer før, tror jeg. Det var da meget grineren. Det er altid meget hyggeligt at møde jer. Det er lidt sjovt, at det lige var på McDonald's, synes jeg. Men det er der åbenbart mange mennesker, der godt kan lide. Hvor er det for os sundhedsfreaks? Ja, selvfølgelig. Vi er jo sundhedsfreaks, men altså... Det skal jo til en gang imellem. Var det sjovt at sidde og kigge på, Jacob? Ja, det var, jeg følte mig ikke særlig ensom der, faktisk. Men i hvert fald super hyggeligt altid lige at møde jer et eller andet sted i Danmark. I dagens tilfælde var det Esbjerg. Skud ud til jer. Og dem der tog billeder, jeg vil meget gerne se dem, hvis I vil sende dem til mig eller et eller andet. Det ville være mega nice. Nu vil Jacob lige vaske bil, og i mellemtiden vil jeg lige gå ind og købe et par kopper kaffe. Sådan vi lige kan sidde og nyde det, imens Jakobs bil bliver vasket. Så nu sidder vi lige og nyder en kop kaffe. Det er super lækkert. Skål derude, og hvis I sidder med noget at drikke, så skål.
Hold kæft, den skænder bare, Jacob. Det var godt. Så bliver Mutti glad, jo. Vi ses, Jacob. Tak for i dag. Det var rigtig hyggeligt. Godt. Kan du hygge dig med dit kabel? Hej, hej. Så er jeg kommet tilbage på kontoret efter Jacob og jeg. Vi har været en lille tur i Esbjerg. Hende og vaske hans bil. Drikke en kop kaffe. Alt det der. Jeg håber, I har nydt den her lille video. Like den, hvis der skal komme flere af de her slags hyggelige roadtrips sammen med Jacob. Og så ses vi bare derude. Hej hej.